det er det sådan, som jeg forestiller mig, det kunne se ud. Det er det forsiden. Men det der minder lidt om det der er nu. Men det her stykke er blevet udvidet. Den er endnu længere. Og så taget, at det går op sådan her. Hvilket er anderledes end det der er nu. Så jeg tilføjet en lille dør her. Hvor der er et vindue. Nu er der et vindue sådan her. Jeg tænkte, hvis man kunne lave det om, så der var en dør, så der var adgang til sydsiden. Det er det køkkenet. Bagindgangen. Soveværelserne herovre. Og indgangen her, så man kan se, hvor det vinduet der er nu. Ind til soveværelset. Og den nye indgang. Så det vil altså være smallere. Der vil nok ikke være plads til et bord, men så vil der måske være plads til nogle andre ting, som man har brug for, når man går ind. Og man kan stille ting, så de ikke bliver våde, når det regner.